gerne først starte med at sige tak til DI for at sætte det her på dagsordenen. Det er jo simpelthen vigtigt. Jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen for, at I er kommet. Og blandt andet, hør på mig, jeg tror meget mere, det er Signe, men Trine hedder hun jo. Og sammen med Aalborg og Trine Sik. Og endelig, så selvfølgelig tak for, at DI har inviteret mig til at sige noget om det her. Så DI, de har jo lavet en planche, eller et katalog, som hedder Danmark som udviklingsland, og det kan man jo sådan godt tænke lidt over, det er jo meget sigende. Jeg hedder som sagt Jesper Rangvid, og normalt så arbejder jeg på Handelshøjskolen i København, eller som vi siger derovre, Copenhagen Business School. Jeg vil gøre det på den måde, jeg vil sige, der er sådan, eller jeg vil, den måde, jeg, det jeg vil sige her, det er, der min plan for nu, det er, først vil jeg sige lidt om, meget kort, hvad er egentlig økonomisk vækst for noget? Det er jo økonomisk vækst, vi snakker om. Det er jo økonomisk vækst, vi snakker om. Så hvad er det for noget? Og så vil jeg så sige, hvordan ser det ud med Danmarks vækst? Men altså, det er selvfølgelig på en eller anden måde givet, at det ser jo ikke så godt ud. Det er jo derfor, vi sidder her. Men jeg vil selvfølgelig prøve at konkretisere det lidt mere, så der kommer lidt mere sådan tal på, så vi ved, hvad er det egentlig for nogle udfordringer, vi står overfor. Og det sidste, så jeg vil så vil sige noget om, det er, hvad er det så måske, vi kan gøre for ligesom at få den her vækst bragt op igen. Okay. Så hvad er vækst for noget? Jo, altså vækst, det vækst, økonomisk vækst genererer, det kan man illustrere på den her måde. For eksempel, det den her graf, den viser, det er, at den viser fra lige efter 2. verdenskrig, 1948, og så basalt set indtil i dag. Og det den viser, det er det, vi økonomer kalder bruttonationalproduktet. Og det er altså så bruttonationalproduktet per indbygger. Og det basalt set betyder, det er, hvad producerer hver dansker i gennemsnit? Hvad er værdien af det, hver dansker producerer? Hvad er værdien af den gennemsnitlige danskers indkomst? Okay. Og der kan vi så se, at den værdi, den var ca. 65.000 i 1948, og så er den jo så steget, og i dag er den ca. 250.000. Det er det, vi kalder reale tal, det her, det vil sige, at inflationen er taget ud. Så vi er simpelthen nu blevet mere end tre gange så rige, som vi var i 1948. Hvor har en indkomst i gennemsnit per dansker, der er mere end tre gange så høj. Vi er jo i dag verdens 13. rigeste land. Og så kan man også sige, okay, jamen, hvordan det her vækst her? Vi skal også snakke tal her. Og så er det sådan, at hvis man kigger på det her gennemsnit, så svarer det til per år en vækst på lidt over 2%. Det her, det svarer til ca. 2,2% vækst i indkomsten per år. Er 2,2%, er det vigtigt, at vi har 2,2 i forhold til lidt mindre eller lidt mere? Jamen, en måde at illustrere det på, det var at sige, jamen hvad nu, hvis nu for eksempel indkomsten var de der 65.000 i 48, men så i stedet for at vokse med 2,2, hvad så, hvis man kun voksede, eller dansk økonomi kun havde vokset med 1,5%? Hvad så? Jamen altså, over de her 60 år, så var der altså sket det, at i stedet for at have en indkomst i gennemsnit på 250.000, så havde vi kun haft 150.000. I stedet for at være verdens 13. rigeste land, så havde vi været verdens 60. rigeste land, og vi havde nogenlunde kunne svare på et niveau, at det er nogenlunde det, der svarer til, hvad indkomsten er nede i Portugal, i Polen, lidt mere end i Polen, og i Tjekkiet. Så kan man også sige, jamen altså, er det overhovedet, jeg mener, altså det her er jo økonomisk vægt og sådan noget, vi har selvfølgelig, vi kan købe en lidt større bil og sådan noget, men er det det, der er vigtigt? Er det virkelig det, der batter noget for, hvor glade vi er i Danmark? Hvor høj økonomisk vækst var. Så kan man jo sige, jamen det er jo økonomer, det har vi jo også kigget på. Ikke? Vi kan jo godt lide at kigge på BNP, men vi kigger også sådan lidt mere, sådan, hvad så med det? Er folk virkelig gladere, når de har høj økonomisk vækst? Og det er det faktisk. Man er simpelthen gået ud og målt, hvor glade er folk i et land. Så vi har lavet sådan nogle økonomer, vi har lavet sådan nogle lykkelighedsindeks. Så hvor glade er folk i et land? Og der kan man simpelthen se, nu højere er den økonomiske indkomst, nu gladere er folk. Nu længere lever folk. Nu højere er sundhedstilstanden. Nu højere er uddannelsesniveauet. Alle de ting, som vi rent faktisk synes er vigtige, de bliver vigtige, eller altså de er højere, når man har en højere økonomisk vækst. Så det er vigtigt med økonomisk vækst. Hvordan er det så, det ser ud med dansk vækst? Undskyld. Jo, men altså der kan man også sige, okay, så det var de der cirka over hele den der periode, de der cirka 2,2% i gennemsnit. Det er det, vi har vokset. Økonomisk, så det var i gennemsnit. Den årlige vækst, den kører op og ned. Så for ligesom sådan at få det store billede på, så det, jeg har gjort her, det er sagt, okay, hvad var den gennemsnitlige vækst fra 1948 til 1958? Det er det her. Så det gennemsnitlige er 10 års vækst. Fra 1948 til 58, der var den cirka 2%. Hvad var den fra 1949 til 59, der var den lidt mere end 2%, og så videre. Og det, man jo altså så kan se, det er, at meget af den velstand, vi har i dag, grunden til, at vi er verdens 13. rigeste land, det er simpelthen det, der skete i 60'erne.
I 60'erne, der boomede den danske økonomi, og væksten voksede meget, meget, meget kraftigt. Og så kan man også se, at siden midten af 70'erne, jamen der er det basalt set bare gået tilbage. Okay. Og med lige med undtagelse af midten af 80'erne, så er den danske vækst, den er bare faldet og faldet, og vi ligger lavt i forhold til de andre lande. Okay, vi er jo verdens 13. rigeste land, og godt nok er det faldet gennem de sidste 30-40 år, noget af den her stil, men altså, må det ikke bare vender, når vi nu kigger fremad? Så må det ikke blive bedre? Skal vi ikke lave den der, det vi kalder den der, nogen kalder den strusseteknikken? Det er den med hovedet nede i busken. Og der kan man også se, ja, men altså, hvordan ser det ud, hvis vi kigger fremad? Jamen, det ser heller ikke så godt ud. Så hvis vi kigger fremad og siger, hvad er den forventede vækst fra 2012 til 2025? Hvad er den forventede? Det er nogle beregninger OECD, de har lavet. Og så kan vi kigge på alle OECD-landene. Her er de alle sammen. Og så kan vi sige, Tyrkiet venter sig at få den højeste vækst. Australien venter sig at få den næsthøjeste. Og her er gennemsnittet. Og hvor er Danmark henne? Jamen, hallo? Her har jeg simpelthen gjort den i gul. Og Danmark ligger og ventes at få den næst laveste vækst blandt OECD-landene over de næste 15 år. Okay. Og det er jo altså problemet, det er udfordringen, det er, at vi forventes meget lavere vækst end alle de andre lande. Den der, det er den, der er, det er ligesom, det er det helt centrale. Så kan vi så sige, okay, hvordan har vi, der er noget indkomst i Danmark. Der er noget indkomst i Danmark. Hvordan har vi besluttet i Danmark at fordele den indkomst? Jo. Der har vi besluttet i Danmark, igen, vi tager de store briller på og kigger over de sidste 60 år. Det vi har besluttet, det er, altså vi kan jo bruge, basalt set kan vi bruge pengene i Danmark til tre ting. Enten så kan vi sige, at den private sektor, de forbruger pengene, eller vi kan sige, at de offentlige, de forbruger pengene, eller vi kan lade være at forbruge dem nu og investere dem. Og der er det sådan, at investeringerne, de ligger nogenlunde på samme niveau i dag, som de gjorde for 60 år siden. Så hvis man ser ud af BNP, ud af landets indkomst, der har vi hverken meget højere eller meget lavere investeringer i dag, end vi havde for 60 år siden. Det er nogenlunde konstant. Der, hvor der virkelig er sket noget, det vi har besluttet, det er, at ud af samfundskagen, der skal altså mindre og mindre gå til det private. Vi kan se, at den private forbrugskvote, det vil sige, hvor meget indkomsten, hvor meget BNP har i den private sektor, og det er altså faldet fra over 60% til at være ca. 55% i dag. Og det, der så omvendt er sket, det er, at vi har besluttet, at det offentlige, det skal have en meget større bid af samfundskagen, så den offentlige forbrugskvote, hvor meget bruger det offentlige ud af al den indkomst, der er i Danmark, det er sted og sted. Og det er selvfølgelig, fordi vi har udbygget velfærdssystemet. Men det er jo en meget vigtig ting, der er sket i Danmark over de sidste 60 år, at vi har mindre og mindre i det private, mere og mere i det offentlige. Så kan man sige, det her med det offentlige, er det godt eller dårligt, og det kan man jo have mange holdninger til, men det, der i hvert fald er indiskutabelt, det er, at det stiller os over for nogle meget store udfordringer, når vi kigger fremad. Fordi nu har vi den her store offentlige sektor, og der kan man så se, det den her graf viser, det er, at den siger, okay, hvis vi kigger på befolkningsudviklingen, så siger vi, at i dag der er vi jo lidt over 5,5 millioner i Danmark. Vi forventer, at om de her 60-70 år, så er der virker at være ca. 6,5 millioner. Så det, befolkningen som sådan, den vil vokse stille og roligt. Men der sker jo noget meget vigtigt omkring den måde, befolkningen er sammensat på. Fordi det, der sker, det er, at der bliver færre og færre ind i arbejdsstyrken, altså dem, der arbejder og dem, der betaler skat. Mens omvendt, der bliver relativt flere og flere, der er uden for arbejdsstyrken. Vi lever længere og længere, og vi har ikke sat vores tilbagetrækningsalder op, så bliver færre og færre uden for arbejdsstyrken. Så det her forskel mellem de her to, det er, der bliver færre og færre til at forsørge flere og flere. Og det bliver altså ved indtil 2019, der sker noget. Det er der kommet en velfærdsaftale, der gør noget i 2019, men det bliver stadig nogenlunde samme niveau indtil 2035, så begynder der at ske noget, og her der kommer der så en stor ændring i 2050, men det er altså om 40 år.